Andisim.dk, masse nye lanceringer, der er Black Friday, der er en masse gode tilbud derinde i dag. Og man tjekke det ud. Og så sammen, velkommen til den her video her. Jeg har ikke lige taget underbukser på, eller jeg har taget underbukser på, men jeg har ikke taget bukser på. Det er selvfølgelig Andisim. Jeg har lige været på træne, og mens jeg er på træne, så læser jeg, at der er udkommet en nyhed omkring, at det nu bliver ulovligt for sådan en som mig, influencer, at reklamere for noget som for eksempel en energidrik. I husker nok tidligere, at Fie Laursen og sådan noget der har reklameret for noget plastikkirurgi og noget botox og det ene og det andet. Og det skabte en hel masse problemer og snak og det ene og det andet. Og efter det, så er politikerne begyndt at snakke omkring nogle regler osv. Og de er simpelthen kommet frem til, at energidrik, reklame for energidrik, skal stilles i samme bås som sugar dating og botox og det ene og det andet. Så muligvis, så er det, at jeg mister mit samarbejde med Monster for næste år af. Jeg ved det ikke nu. Jeg har ikke snakket med Monster, men jeg har ikke snakket med manager om det. Jeg har ikke lige, der er ikke nogen, der ved, hvad der kommer til at ske nu. Så det er lige med lige at have fingeren på pulsen og lige finde ud af, hvad der kommer til at ske. Så, men det der er med det, der, vi kan lige prøve at læse en artikel her. Det er, de har skrevet om det. Nu er det slut med influencer-reklame til unge for skønhedsoperationer og sugar dating. Det er sådan titlen er. Og indunder det, så er der sådan noget som hårfjerning og energidrikke og slankeprodukter og alt sådan noget andet. Så alt det her, det må man ikke reklamere for for næste år af. Tatoveringer og kosmetiske behandlinger. Det kan jeg på en eller anden måde sådan godt forstå. Hårfjerning, også tandblegning. Især de der fake lorte tandblegningsprodukter og sådan noget. Altså det er jo mest fordi sådan nogle ting som der. Tatovering og kosmetiske produkter, det er jo sådan set en legal nok forretning, men det der med at få lavet en større røv, hvis du er utilfreds med den du har, det er sådan lidt et forkert signal at sende, synes jeg. Hårfjerning og tandblegning, de virker ikke, de ting der. Energidrik, jamen hvad går egentlig ind under energidrik, fordi Monster også lavet en kaffe for eksempel og sådan der. Så igen, jeg ved ikke så meget, men muligvis så er der udsigter til at samarbejdet er nødt til ligesom at slutte med mig og Monster på grund af det her. Hvilket jeg synes er helt igennem latterligt. Slankeprodukter og solarier og sådan noget der. Produkter af seksuel karakter. Det er sygt, hvordan energidrik og produkter af seksuel karakter bliver sat i samme bås. Det der med det, det er, at jeg må ikke længere reklamere, hvis det er, at jeg har en målgruppe, der er hovedsageligt under 18. Man kan faktisk læse her engang. Det er faktisk lidt dårligt formuleret. Ændringen gør det ulovligt at reklamere for produkter, der er vurderet uegnet for børn og unge under 18, men kun hvis reklamer rettet mod den målgruppe. Jeg vil ikke sige, jeg retter ikke mit indhold mod en målgruppe, der er under 18 år. Jeg laver det sådan meget bredt, kan man sige, men selvfølgelig rammer det også nogen under 18. Eller hvis man har mange følgere for den gruppe. Jeg har mange følgere, men hvad fanden er mange? Fordi hvis man tager antallet af folk, der bliver krænket i byen, eller antallet af folk, der bliver slået ihjel. Jamen altså, folk, der bliver slået ihjel om året, hvis det er over 10, det er mange. Jamen, hvis jeg har 100 mennesker, der sidder og ser min kanal, jamen, i forhold til, at jeg har 100 mennesker under 18, i forhold til, at jeg har 130.000 subs, så er det jo ikke særlig mange. Så det er sådan lidt mange, altså, det er jo det er noget, der ligesom skal være i kontekst til noget andet, så det synes jeg også, hvis det er sådan en lovgivning at skrue sammen, så er det helt grotesk, fordi så ved jeg sgu da ikke, hvordan jeg skal navigere i forhold til indholdet. Jeg synes, det er vildt, at sådan noget her. Altså, jeg håber, der står mere lovgivning end kun det her. Fordi lige nu, det er lovligt for mig at så reklamere for krypto, reklamere for NFT'er, reklamere for online gambling og reklamere for kviklån. Alt det er noget, man næsten ser i busserne, i hvert fald kviklån og gambling. Det kan du se, hvis du er under 18 i en bus. Dengang jeg tog bussen, dengang jeg var under 18, og jeg ikke havde bil, så jeg masser af gambling-reklamer, masser af kviklånsreklamer i bussen. Det er åbenbart lovligt, men det er ikke lovligt for mig at så reklamere for en energidrik, som i sig selv egentlig er meget harmløs, medmindre man misbruger det. Lige så vel, jeg må gerne reklamere for fucking McDonald's-mad. Jeg må gerne reklamere for burger og sandwiches og det ene og det andet. Det må jeg gerne reklamere for. Men spiser du som en 13-årig, der måske brænder 2.000 kalorier om dagen, hvis ikke mindre. Hvis du spiser 10 af dem om dagen, jamen så tager du dig på, du bliver fed, og du ender med at ligesom at måske danne nogle sygdomme af det ene eller andet. Så det kan også stikke af. Lige så vel som energidrik, hvis du drikker 10 af dem om dagen, så begynder det også at blive farligt, men jeg håber ikke, der er nogen, der drikker 10 om dagen, eller nogen, der sådan kunne finde på det, fordi at energidrik har den ligesom sideeffekt i forhold til sodavand, at man får et koffeinindhold, som gør, at man ligesom er lidt mere opkvikket. Og hvis man får rigtig mange af dem, så begynder det at skabe en lille ubalance. Jeg drikker selv kun én Monster om dagen, fordi jeg synes, at mere end det, der kan jeg mærke på mig selv. Det har jeg ikke lyst til, så begynder det at blive sådan lidt træls, ikke? Så én Monster om dagen, det er det, jeg holder mig til. Og jeg synes godt nok, det er vildt, at sådan en som for eksempel mig, som egentlig jeg har en mega sund tilgang til det med, at man kun skal drikke én om dagen, og man ligesom skal sådan, altså du skal ikke bruge det som et slags, du må bruge det som et slags læskedrik, men du skal ikke bruge det som et værktøj til at holde dig vågen, hvis du ikke har sovet i fucking 2 dage-agtigt. Jeg har en meget sund tilgang til det, men nu har jeg ikke lov til at så indgå et samarbejde, hvor alt det etiske og så videre, det ligesom er i orden, fordi at jeg må ikke reklamere for det. Derimod så må jeg må gerne reklamere for online gambling, jeg må gerne reklamere for kviklån, det har de slet ikke set på, tror jeg. Jeg må også gerne blive ved med efter samarbejdet, hvis nu samarbejdet slutter. Men jeg må gerne sidde og drikke Monster på stream stadigvæk. Jeg må gerne sige til jer, chat, drik 5-10 Monster om dagen. Og så er der nogle af jer, der begynder at så
drikke 5-10 Monster om dagen måske, fordi jeg siger det. Så i stedet for at så ligesom at sponsorere eller samarbejde med en sund tilgang til det, så synes jeg bare lidt, det modvirker det ved at sige, at det må man slet ikke. Noget andet, man måske også kunne gøre, det er at sige, at når du skulle være 18 for at købe en energidrik, det vil jo gøre, at folk under 18, de ikke køber en energidrik. Så det er jo fuldstændig lige så vel, du må ikke købe øl, hvis du er under 16, eller du må ikke købe vodka, hvis du er under 18. Det er jo altså det er jo ligesom en god måde at gøre det på. Så hellere gør det den vej, frem for at sige, at du må slet ikke snakke om det, fordi at politikerne med sådan noget her, de gør det til et meget større problem, end det egentlig er. Energidrik er altså ikke så stor og farlig en ting. Altså, en Pepsi Max har også koffeinindhold. Måske bare lige 2-3 gange mindre. Men drikker du 2-3 gange så mange af dem, i forhold til, hvis du drikker en halv liter Monster, og du drikker en halvanden liter sodavand, jamen det er næsten det samme. Plus, at man snakker slet ikke om sukkerindholdet. Altså, du må gerne reklamere for sukkerholdige produkter, og det er bare det, jeg ikke forstår. Der er så mange ting, der er usunde. Det kan godt være, at man ligesom skal tage et skridt ad gangen, men jeg synes godt nok, det bliver gjort til et meget større problem, end det egentlig er. Og jeg synes, det er ærgerligt, fordi jeg har et mega godt samarbejde med Monster. Jeg synes, det er mega fedt, og det kan godt være, at I tror, jeg sidder whine over det, fordi jeg mister nogle penge og så videre. Jeg skal nok klare mig, det er slet ikke det. Jeg synes bare, det er ærgerligt, at sådan et samarbejde her, det er nødt til at, måske nødt til at stoppe, på grund af at jeg bliver smidt i samme bog som fucking Fia Laursen og andre Instagrammer, som laver plastikkirurgi og det ene eller andet. Det synes jeg, det er nederen. Til gengæld, hvis det nu er, jeg ikke må reklamere for en dåse Monster mere, jeg må gerne reklamere for pulver, man smider i vand, som er fyldt med koffein og det ene eller andet. Det må jeg gerne reklamere for, fordi det er et oplæringsprodukt. Jeg må også gerne reklamere for, jeg ved faktisk ikke, om jeg må reklamere for e-væske, men jeg ved ikke, om I har hørt det der med, at e-cigaretter, de er blevet ulovlige at have smag i. Så det man gør, det er, at man sælger de der butikker der sælger det nu. Der er mange af deres forretninger, ligesom er gået i stykker nu. Det de gør, det er, at de sælger et neutralt produkt, der ikke har noget smag, som er det, de må sælge, og så sælger de et oplæringsprodukt med smag ved siden af. Så det vil sige, derhjemme, der skal du lige selv sidde i din vape, så skal du skyde væsken i af det, du skal ryge, og så tager du væsken, eller det, du skal dampe, og så tager du væsken i med den smag, du gerne vil have, og så blander det, bum, og så giver den gas. Det må man gerne. Altså, det er fuldstændig, fordi der er bare sådan nogle workarounds hver gang, og der er sikkert også en workaround ved det her. Så jeg synes bare, det er åndssvagt, at det er, man vælger at forbyde det den her vej. Igen, jeg tror nok, jeg sidder og brokker mig, fordi det også rammer mig. Selvfølgelig gør jeg det, fordi jeg kan ikke se logikken i det her sådan 100%. Jeg kan også se logikken i, at man gerne vil regulere inden for energidrik. Det synes jeg som sådan er fint nok, men jeg synes, det er den forkerte måde at gøre det på. Og vi må se, hvad der kommer til at ske. Jeg skal nok holde jer opdateret på det, eventuelt følge min second channel for at se nogle videoer, hvor det kommer ud. Jeg synes bare, jeg vil gerne lige snakke om det her på min main kanal, fordi at det kan være en rimelig stor ændring i forhold til min stream og i forhold til hele mit brain, fordi jeg har lavet, altså Monster har været en del af mig, siden jeg var 14-15 år i forhold til min stream og sådan noget der. Og det er ikke fordi, jeg har været sponsoreret af dem siden da. Det var først, da jeg blev 18, jeg blev sponsoreret af dem. Fordi jeg må ikke indgå med samarbejde med dem før det. Og det er endda Monsters egen regler. Det er ikke noget med statens regler, hvilket også er helt åndssvagt. Hvis nu staten sagde, at I må ikke gå ind og lave samarbejde med nogen under 18, det vil give mening. Lige så vel som gambling-reklamer heller ikke må gå ind og lave med nogen personer under 18. Vi må gerne lave indhold, som rammer 18-årige. Men der er slet ikke noget inden for det. Fordi det er heller ikke noget, du kan sådan rigtig sidde og kontrollere. Men ifølge mine statistikker, så mister jeg ikke mit samarbejde. Fordi at over 80% af mine seere er over 18. Johnny Gade, IQ Miller, reference der måske, men 80% af min serier, de er over 18. Så det er nogle statistikker, jeg må forholde mig til, hvis det er nu, det kommer til det. Men i hvert fald, jeg vil gerne sige tak, fordi I så med i videoen. Jeg er live på Twitch senere i dag, hvor jeg skal lave noget Black Friday content, samt at jeg kommer til at streame i aften, hvor vi laver en lille drukstream, fordi at vi skal lave op til en julekalender live på stream. Så hvis I gerne vil se julekalenderen, så kan I se det på stream. Hvis I ikke vil have spoilet den, så kommer den selvfølgelig også på YouTube-kanalen i næste måned. Chat, I må have... Chat. Jesus. YouTube, I må have en rigtig god fredag, en rigtig god weekend, og så ses vi formentlig en gang i december. Vi skal også lave noget indhold her fra lejligheden af. Jeg skal også sætte nogle gardiner op der er meget sol ind og sådan noget der, men i hvert fald, jeg vil gerne sige tak, fordi I så med, og så ses vi bare i min næste video. Peace out.